Det første spørgsmål handler om laster. Altså, nu ved vi, at Sara har en last, som er, at hun drikker rigtig, rigtig meget cola. Hvad er din hemmelige last? Jeg drikker faktisk også rigtig, rigtig meget cola. Jeg drikker... Jeg drikker for meget i hvert fald. Og hvor meget er for meget? Sådan cirka slagplads? Jeg drikker måske en halv liter om dagen. Åh, herregud. Drikker hun mere eller hvad? Ja, det tror jeg. Og er det altid cola light eller? Ja, det er altid cola light. Er det fordi, du tænker på kalorier? Gør man det i din alder? Nej, ikke rigtigt. Så bider jeg negle. Og så bider du negle? Okay. Det er rigtig slemt til. Er det så mere, hvis du er nervøs? Nej, faktisk. Det er mere sådan, hvis man keder sig. Hvis jeg keder mig, så sidder jeg sådan. Har du så blivet meget negle eller ikke? Så har du kedet dig rigtig meget? Ja, når vi ikke lige er på, ja. Så keder jeg mig nogle gange. Så får de lige en tur. Gør du noget for at drikke mindre cola? Ja, ikke rigtigt. Man kan sige, at det der cola der, det er næsten ikke et issue, når man sammenligner det med Sarahs. Mm. Hvis du siger, hun drikker mere. Ja, det er ret overbevist om, hun gør. Ja, okay. Med Sarah sidste gang og Barbro denne gang, de har begge to flere forskellige laster, for alle drikker begge to for meget cola, og Barbro har fået en lege. Hvad gør du til den næste? Åh, jeg knækker fingre. Ja. Knækker fingre? Ja, jeg knækker fingre. Det er virkelig klamt. Åh, jeg hader det. Det er faktisk en ting, hvor Trine ikke gør. Ja. Er det ikke så? Ja. Hvad gør jeg? Altså, du kommer til at sige, kan du prøve? Nej. Nej. Det er sådan her. Knækker. Og du synes, det er helt forfærdeligt? Ja, jeg kan virkelig ikke have det. Det er... Ej, det er mange ting. Hvad er det? Jeg glæder mig meget til det. Så du snakker bare for meget. Nej. Ej, det gør jeg altså. Ej, det gør du. Trine, hun... hvad er min dårlig? Eller... Har jeg en lag? Vi skal finde et ja. Trine, for så sidder det sådan. Ja. Trine, hun... Har jeg en dårlig lag? Snorker måske? Nej, det gør jeg ikke, for det gør du også. Okay. Det kan jeg også lige med mig. Trine, hun er... Hey, Rikke bider og negle. Det gør jeg altså ikke. Ej, jo. Det skal du ikke skrive ned. Prøv at se mine negle i forhold til Rikkes. Prøv op igen. Jeg gider ikke. Det er du med dig. Nej. Trine, hun Det kan ikke være dig, der har alle læst. Nej. Nej, det er ikke rimeligt. Trine, hun er ret giftet. Nu har du jo tidligere afklædet over for mig, at du har en last, når du drikker meget cola. Har du andre hemmelige laster? Eller dårlige vaner? Sjove vaner? Det behøver ikke at være noget negativt. En vane. Barbro bider negle. Det gør jeg også. Det gør du også? Ja, det gør jeg faktisk. Og det er faktisk en rigtig lorte vane. Ja. Har du prøvet at gøre noget ved det? Ja, men jeg kan ikke. Jeg begynder ugen efter. Så det er bare lige så snart. Man kender ikke det, når man har klippet negle. Mm. Så kan man kun lige mærke spidsen af den. Og så lige så snart, at den bliver længere, at den går ud over fingeren. Mm. Så er den bare for lang, og så bider jeg den af, og så kaster jeg det klart. Så det er faktisk den dårlige vane. Og så det med cola. Har du gjort noget ved det med colaen? Ja. Er du begyndt at drikke mindre? Hvor meget drikker du cirka om dagen? Jeg drikker kun 2 gange om ugen. Åh, hold da. Men så giver du den gas. Ja, så vil jeg også holde igennem, når jeg drikker cola. Ja, okay. Er det nogle bestemte dage så? Er fredag en af dem? Tirsdag og fredag. Tirsdag og fredag. Okay. Der må jeg drikke cola. Har du så fået noget af stat cola med? Der er en mælkepige. Du er en mælkepige. Så jeg drikker meget mælk. Min værste vane ever. Det er til stor morskab derhjemme, ikke? Men når jeg er rigtig koncentreret. Ja. Fordi så har jeg et eller andet mere lidt rastløs, ikke? Så sidder jeg sådan her. Det er sådan lidt autistisk. Det er måske en lille smule autistisk. Ja. Så du har simpelthen en rockevane. Ja. Ja. Men ellers ikke noget? Jeg bider ikke negle, altså. Nej, det gør du ikke. Et eller andet. Nej. Og du snorker heller ikke, for det gør kvinder ikke. Det er nogle gange nogle kærester, der siger, bare overhovedet ikke, jeg er lydløs, siger jeg til dig. Ja, vi snakker meget om vores læster. Okay. Hvad er så dine hemmelige læster, som lige om lidt ikke er mere hemmelige? Slik og chokolade. Slik og chokolade. Ja. Du har sådan en sød selv. Ja, det har jeg virkelig. Jeg, og jeg er sådan en, der ikke har nogen stopknap. Okay.
Er det sådan lidt, det kender jeg nemlig for mig selv, at enten skal slik være der, eller så rydder man bulen? Ja, fuldstændig. Altså, Jeg kan have en bunke chokolade foran mig, og så Kan jeg ikke bare spise et eller to stykker. Det skal jeg tømme pakken. Ja. Men ellers ikke noget, så du ikke tænker, der bider negle, eller... Så har jeg sådan en rigtig uschammerende vane med at bide huden rundt om fingeren. Okay. Rundt om negle. Ja. Det får man sådan nogle rigtig pæne fingre af. Ja. Jeg tror, det var sådan et kompromis, dengang jeg holdt op med at bide negle. Så tænkte jeg, okay, så kan jeg godt bide i fingeren. Okay, så bider jeg simpelthen fingre. Ja. Ej, det er en frygtelig vane. Billedbladet. Danmarks Royale Ugeblad.